I e-cookings kropsplejeserie, der har vi også en deodorant, som er i en 50 ml glasflaske. Og der er en kugle på, eller i hedder det. Det er et produkt, hvor vi har valgt at putte 02 duften i, som der er citrus og viol og hvid peber blandt andet dufter den af. Det er ikke en antiperspirant deodorant, så der er en tilvænningsperiode på i hvert fald 14 dage, som man skal give produktet af chance. De fleste har været vant til at bruge antiperspirant produkter, og der ligger sådan nogle små, nærmest billedligt talt stykker sølvpapir, som er med til at lukke for ens svedkirtler, så sveden ikke kan komme ud, for eksempel under armene. Det gør så, at sveden kommer ud et andet sted, fordi den skal ud. Og der har vi valgt grundet vores, den måde, som mærket er bygget op på. Dog først og fremmest virkning, dernæst så meget naturlighed og økologi som muligt. Men stadigvæk valgt at holde den antiperspirant del ude. Så derfor er den ikke antiperspirant, og husk, der er en tilvænningsperiode. Den er dermatologisk testet, den er vegansk,